på dagen, ikke også? Han viser bare sin store overarme. De er bare så store. Prøv lige at se. Bare store, de er. Ja. Prøv. Han er farlig. Han er farlig. Prøv at se, der sidder verdensmester og en bokser i det der. Han er bare stor. Han er stærk. Prøv at se. Altså, men. Det er snumt. Han tæskede en gang Mike Tyson. Fordi det var i byen, ikke også? Og så provokerer han lige ham der verdensmester, sidder i stolen der. Og så tæsker han ham bare. Så kom verdensmesteren i kickboxing. Og stoppede jeg den lige, og så... Stoppede det. Fordi Mike Tyson, altså, man skal ikke fuck rundt med tale. Fordi... Han stikker døren, så de siger... 2. Hvad siger du? Bare 2. Hvor? Ja? Når folk får en nusing af dalle, stikker de altså bare i jorden. Og så kommer de ikke op igen. Det kan jeg godt sige, ja. Altså, det er så ham, vi snakker om lige nu, ikke også? Nu drikker han cola, må han faktisk ikke. Fordi han træner, ikke også? Altså, han skal være meget seriøs, ikke også? Det er sådan noget, man må slet ikke drikke cola. Jo! Hvorfor? Fordi at der er sukker i. Ja, men det er fede. Det gør han jo ikke. Jo. Nej, Jo. han tager sine tænder. Det var faktisk meget godt, så behøver jeg ikke at tempestøde på noget slås. Det var meget smart. Ja. Han må godt drikke cola. Du må godt drikke cola, verdensmester, dalle, boksningkast, der rundt slæs, bare 2. Slut herfra. Så dalle verdensmesteren i boksning og spar 2. Og slut for kickboxfaren, store overmuskler, band.